Lidt tvivl om, hvad jeg skal sige, men det finder jeg nok ud af. Vi er jo et tagfirma, der udelukkende laver tagarbejder. Det er nogle gange lidt svært i et dårligt vejr, som vi har nu. Derfor så kører vi en kampagne pt. Med, at december, januar, februar måned, der kan du få lavet et dekretag, hvor man simpelthen lægger det oven på de her kendte rækkehus, som J.P. Koch lavede i sin tid. Fordelen ved at lave det her vinteren over, det er, at vi skal ikke åbne taget op. Det vil sige, at det er altid tæt, og vi kan bare lægge det oven på det gamle. Det er en rigtig god løsning med en rigtig stor garanti. Og sådan et almindeligt rækkehus, det tager cirka en uges tid. Så derfor så vil vi i den her kommende periode her lave en skarp pris på dit rækkehus, hvis du skal have nyt tag på. Her på billedet her, der vil I kunne se et 40-rækkehus, hvor I kan se den gamle skifer sætter på. På den gamle skifer, der lægger vi så nogle trykimponerede lister ovenpå, nogle lægter og noget tagrør, og så til sidst dekretaget, hvor det så vil se sådan her ud. Det er en løsning, der giver 30 års garanti, og på tagrenderne 30 års garanti. Et almindeligt rækkehus, de koster omkring 100.000 kroner. Det er en skarp pris her vinteren over, så sig endelig til, hvis I skal have sådan et hus med nyt dekretag på med 30 års garanti. Kræft det med gode ting. Tak.